Battle Tank. Fjernstyret kampvogn med indbygget skydesystem. Battle Tank findes i 4 fede forskellige varianter. Min personlige favorit, det er den, jeg har her, det er jo en Leopard 2, med til den, vi har i det danske forsvar. En anden sikker vinder, det er den her, sådan M1A2 Abrams fra det amerikanske forsvar. T-90, russisk kampvogn, også i desert camouflage. 99G, kinesisk kampvogn i sådan et rigtig fedt digitalt kammer. Lad os lige prøve at kigge på nogle af de fedeste funktioner, der er ved vores nye Battle Tank. De kører selvfølgelig rigtig godt, og det er en af de vigtigste ting for mig. Der er rigtig bælter på den, og der er en rigtig god motor med en rigtig god gearkasse, det vil sige, der er god trækkraft i den. De har et rigtig fedt skydesystem. Der er 3 forskellige måder, de kan skyde på, både med maskingevær, kanon og missiler. Når du fyrer en kanon eller en missil af, så vibrerer fjernbetjeningen faktisk. Og jeg forældre derude, I vil være rigtig glade for, at man kan skrue op og ned for lyden. En af de andre fede detaljer, der er kommet, som I ikke rigtig har set før, det er, nu er der røg ud af udstødningen på kampvognen. Hvis du ligesom mig godt kan lide at gå lidt over bord, så kan du bygge din egen fjernstyret kampvognsbane derhjemme. Jeg lavede en her i butikken, og det jeg kan høre lige nu, det er, jeg tror faktisk, fjenden er på vej, så vi må hellere fat i min fjernbetjening og få gang i min kampvogn, så vi kan få nedkæmpet ham og sende ham tilbage, hvor han kom fra.